Programmet præsenteres af Oddset. Danny, du har været ude nogle kampe, siden du udgik i Silkeborg for nogle uger siden. Hvad er det, der har været galt med dig? Jo, men det er Baglund, der har drillet lidt igen. Så det er træls at have været ude. Men nu er jeg med i fuld træning igen, så det er dejligt at have været ude sammen med drengene igen. Du fik nogle minutter forleden mod OB og i reserveholdskampen her den anden dag. Hvordan tog kroppen imod det? Jo, man kan selvfølgelig godt mærke, at man ikke har spillet kamp i noget tid, og at få 90 i mandags var rigtig godt. Selvfølgelig træt i dag, to dage efter, men låget reagerer rigtig godt, og der er ikke andre skavanker, så nu handler det bare om at bygge på i løbet af de næste par uger. Nu venter en landskabspause, og det må formodet at være godt for dig. Hvornår kan vi forvente at se Danny tilbage i topform? Ja, det tager altid et par uger at komme tilbage i topform. Kommer til at arbejde rigtig hårdt til træning for at opnå det. Så har ønsket i lang tid at gerne vil være med omkring holdet igen, og ligesom at være med til at hjælpe drengene på banen også. Vi har manglet nogle resultater, så det har været utroligt træls at sidde udenfor. Så jeg er bare glad for at være i nogenlunde form nu og kan være med på banen og være med til den daglige træning. Kommer til at snurre rigtig godt.